Så god og hver mand ved, så var det stemmeskred. I al beskedenhed, så var det kærlighed. Jeg stod og sov i timen, og pludselig lød i kimen. Jakob Bo er valgt til præsident. Kan så du høre, hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt, og vinden den er god. Jeg er god for mere end to. Smil til hele verden, fløj ind lidt sang for lærken. Ha' en herlig weekend og vise. Og så er det sådan, at jeg det hammer, hammer fedt. Jeg kysser dig om lidt, og vinden den er god. Jeg er god for mere end to. Smil til hele verden, fløj ind lidt sang for lærken. Ha' en herlig weekend og vise. Yeah! Ilse og Jakob. Jeg tror, at de fleste sådan der af seerne, de umiddelbart så kigger de en gang på Jakob, og ham kender, hvem kender ikke ham. Ilse, du er så ikke så meget frem i medierne som din kære mand. Hvordan er det sådan at være vedhæng? Jeg har haft mange år til at vende mig i det efterhånden, synes jeg. Men i starten var det svært. Ja. Virkelig svært, hvor folk, altså det var jo som om Jakob var offentlig eje. Det havde jeg det svært med, når man er ude at spise eller ude med børnene. Alle folk kommer. Ja, de kunne sågar finde på de dyre restauranter og sætte sig ned. Trække stolen over og sætte sig ned, som om at de også var inviteret. Så jeg har godt nok. Du har været skrab. Ja, gennede folk væk. Det har jeg. Ja, det er vi mange konflikter omkring. Jeg synes simpelthen, det var for grov, at du kunne finde på at sige, kan du ikke bare rejse dig og gå over og sætte dig? Ja. Når vi er ude alene, ikke? Og vi er ude for at fejre noget, vi har lyst til at være os selv, så var folk jo nødt til at gå. Ja. Men i dag er det bedre, altså. Det gør, det gør folk ikke i dag, og jeg er god til at acceptere, at det sådan er. Det må være lidt irriterende for kendte, at de altid bliver genkendt. Og nu ved jeg ikke, om du har kostyme på, også en maske eller noget på, hvis du skal ud og rigtig slappe af, Jakob. Men kan det ikke være irriterende, som Ilse også er inde på, en gang imellem, at man ikke kan være anonym? Jo, men der er jo den der ting med, at alle vil jo ikke bare gå hen og hilse. Så på sådan nogle restauranter serverer man jo vin og øl, og når man så har fået lidt af det, så synes man, at ja, jeg kan godt lige gå hen, og jeg synes sgu, jeg kender ham. Og sådan noget. På den anden side set vil jeg sige, og det er nok der, vi har været uenige, at i det øjeblik, man begynder at lege med offentlighed og være kendt og sådan noget, så skal man altså kunne tage det, fordi det svarer lidt til, hvis du vil være bager. Hvis du så er allergisk over for mel, så vil jeg nok foreslå dig at finde noget andet. Og det samme, hvis du ikke kan holde til, at folk spørger hele tiden til dig og har et helt andet forhold til en. Man får det jo lidt ligesom det øverste af samfundet, som om man aldrig går på toilettet. Jeg er jo fuldstændig almindelig mand, ligesom en hver anden er. Altså, og det er jo bare, man sidder og drømmer sig ind i min verden, fordi det er jo den der drømmeverden på det fjernsyn, jeg repræsenterer. Men jeg synes selv, jeg er god til at være offentlig. Jeg er ikke særlig privat, og det skal man. Altså, det må være forfærdeligt at blive berømt, hvis man er meget privat. Det må godt være en hævn, vil jeg næsten sige. Ja, man har jo hørt det fra nogen af det erkendte, at de synes, det er et irritationsmoment, det der. Men som du selv siger, det må man jo vide, at når man går ind i den showbase, eller hvad kan vi kalde det, så er der den risiko i situationstegn, ikke? At man bliver kigget efter alle steder. Og jeg tror, det kan godt være, at jeg tager fejl, men jeg mindes, at da du havde været der et år, Jakob, så går jeg ind i læsesalen, og så, jeg tænkte ikke lige på, at det lige har været et år. Og dengang måtte man ryge ud i sidegangen, så der fik vi en smøg derude. Og der spurgte jeg dig, hvad synes du så om, jeg kan læse det lige et år, du har været nu. Og der mener du sagde, at du kunne ikke forestille dig et bedre betalt AMO-kursus. Ja. Nå, hvad er det? Jeg tror, det var noget i den retning. Ja, ja. Det viste jo, at du havde humor stadigvæk osv. Og hvordan var det så første gang at gå på Folketingets talerstol? Der kan jeg huske, alle skulle ned og høre dig. Fordi det var noget helt specielt. Ikke statsministeren, skidt med det. Men da du skulle op, der var det sådan, at der var det gode på dernede. De skulle have alt med. Og der var noget med, at du sagde, at de tre skridt op, det var faktisk forholdsvis svært. Altså jeg optrådte i så mange år, og jeg har aldrig været så bange for det. Altså decideret sådan sceneskræk-agtigt. Så ved jeg fra showbiz, at man skal bevidst tale langsommere, og man kommer til at tale hurtigt, når man er presset. Så jeg talte langsomt, og jeg havde skrevet det ned, jeg ville sige, og sådan noget. Og jeg holdt en, jeg kan huske, jeg holdt en fin tale sådan omkring, at,
at hvis børnene opfører sig tåbeligt, så er det fordi forældrene er tåbelige, og så videre. Og der kunne jeg som folkevalgt sammen med dig, der kunne jeg godt føle mig lidt ramt sådan, fordi det du reelt sagde, det var, at havde I opført jer ordentligt dernede i salen, så havde jeg ikke stået her i dag. Var det ikke det, du sagde? Jo, det var indirekt. Det var selvfølgelig alt. Altså i dag, jeg vil hellere sige i dag, der tror jeg på det gode eksempel. Og det må vi prøve, og ja, nu er jeg jo ikke i Folketinget mere som en landets højeste taler, men i min dagligdag, jeg prøver at gå i forvejen som et eksempel på, at man kan godt holde op med at drikke, man kan godt have et sjovt liv, selvom man ikke er skidefuld hele tiden. Det tror jeg heller ikke selv på, før jeg holdt, og så videre. Og der tror jeg på et godt eksempel, og det er det, jeg også mener med det sjove ved den her, det var faktisk, at formanden Erling Olsen dengang, der går jeg op til ham, og det første, jeg siger til ham, jeg er fuldstændig på bar bund, så siger jeg til formanden, siger, må jeg godt sige noget? Så kigger han på mig og siger, ja, det er sådan set derfor, du er her. Og så siger han, hvad vil du så sige? Så siger jeg så, jeg vil egentlig sige, hvis børnene opfører sig åndssvagt, så er det fordi forældrene er åndssvagt, men det der åndssvagt, det kan man ikke sige herinde. Og så siger han, nej, det kan man ikke, det er en sygdom, det kan man ikke. Og så kigger Erling Olsen, han griner altid i øjenkrogen, så fik han sådan en smaløjen, og så kigger på og siger, sig tåbelige Havgård, jeg tror, det dækker. Og det er jo en af de ting, jeg lærte i Folketinget, det var at formulere mig, det hedder ikke hammerfedt, nej, det hedder, at det er meget godt. Så du, og du indrettede dig, modsat for eksempel Preben Møller Hansen, der bandede og svoglede osv. Og jeg har sgu altid sagt mokke, sagde han til Mogens Glistrup osv. Det er godt nok også sjovt, det der. Ham fulgte jeg meget, når jeg var i København, når han holdt valgkampe og sådan noget. Jeg synes, han var en utrolig interessant person, men han havde jo et politisk bagland. Han havde jo Sømændenes Forbund og var gode venner med Henriksen her fra Mercantia og alt det der. Så. Men jeg havde jo overhovedet ingenting. Det var det faktisk det, der ærgerede mig mest, da jeg kom ind, fordi jeg også var nummer 90. At jeg ikke havde repræsenteret en langturschauffør, jeg elsker at køre i bil, eller jeg repræsenterede skolelæreren, eller en eller anden politisk gruppering. Jeg repræsenterede jo ikke nogen. Så jeg stod selv, og så der, det er også derfor, jeg gjorde, som jeg gjorde. Jeg tænkte, okay, den første tid, jeg var i Folketinget, der havde jeg jo ligesom om, at jeg gik rundt fuldt klædt på i sådan tennisudstyr, lige hende der Wozniacki, eller hvad fanden hedder den, tennisstjerne Bjørn Borg, og så med sådan en kitsch, jeg gik. Og så var det ligesom om, jeg var inde i en svømmehal, hvor alle folk gik rundt med korkbælger og badebukser. Og så på et tidspunkt, så var det ligesom om, at jeg tænkte, det er nok ikke tennis, de spiller ind, jeg tror det er, og så gik jeg ud og skiftede til badetøj. Også af respekt for jer andre. Hvad synes du om den der kutyme, det at man taler og herre og fru og så videre, er det lidt for stift, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke. Mere det. Fordi at som det er nu, der er det er jo os og dem. Det er meget usundt politisk klima, man har i dag. Det der, det er os, der har ret, og det er dem, der inden er man helt tosset med flygtninge og indvandrere, eller så er man bare imod og sådan noget. Der er så ikke er noget midt imellem. Der mangler det der midt imellem, men problemet er jo, at det er aldrig frugtbart for en diskussion, hvis man siger, ved du hvad, din skalle er kraftig idiot, vel? Så det er godt, at du skal benytte den form som det ærede medlem, siger sådan noget. Det er godt, så tager lige brødene af, fordi at demokrati, det sværeste ved demokrati, og det er rigtig svært, det er, at der er ingen, der har ret. Det er noget, vi får sammen. Og så er der et stort element i demokrati også af, at det er ligesom at jatse. Du kan aldrig gardere dig imod at slå 5-6'er, og så er du på den. Det kunne man jo se, da Willy Søvndal lige pludselig sagde beskyttet af Pia Kjærsgaard. Ja, ja. Det var jo ikke meningen, men det var fordi, han lige sagde en heldig slag. Og det synes jeg, er jo meget bedre til at udnytte. Jeg turde godt gå med ind, når de spurgte mig, tør du det, Jacob? Vil du være med til finanslov? Eller? Ja. Det gjorde jeg bare uden at blinke. Ilse, har det ikke været sådan at gifte med sådan en multikunstner-folketingsmedlem osv. osv. etc. etc.? Har det ikke nogen gang, også da han var i politik, hvordan opfattede du det? Hvordan tog du det, at han pludselig skulle på Christiansborg? Hvordan var det for dig at opleve det der? Fik du nogle kritiske bemærkninger en gang imellem, og de vidste, at du var gift med Jacob og så videre? Eller? Var det positivt det hele? Det er jo ligesom, hvad man gør det til. Altså, det synes jeg var. Jeg synes, det var genialt, at det lykkedes Jacob at komme ind. Det var jo noget helt særligt, enestående. Og jeg har sådan, synes, jeg har været god til at vælge, hvor jeg er privat, og hvor jeg ikke er privat og tager med. Og hvis jeg har fået dårlige bemærkninger, det har jeg sikkert, så har jeg nok overhørt dem. Ja.
Ikke? Og selvfølgelig vil jeg altid diskutere med mine venner, og hvis folk er savlige og sådan noget. Men ellers så overhører jeg bare sådan noget. Fuldkommen. Ja, det er rigtigt. Man skal ligesom, den savlighed skal være der, for ellers fører det ikke til noget. Nej. Og det er jo mig, der må sætte mine grænser. Ja, netop. Ja. Nogle seere vil måske sidde og tænke, nu er Jacob sådan hans rødder fra Færøerne. Man kan godt sige, at det er kun rødderne, ikke? Ja. Du er jo i bund og grund født og opvokset her i Danmark. Ja. Stort set. Ja, du har også været mange andre steder måske i verden. Jamen, jeg er aarhusianer. Du er aarhusianer. Ja. Malling. Ja, så er jeg skidestolt af det Færøerne der. Nå, ja. Det var, fordi jeg havde ikke så mange trumfer. Det var egentlig min hovedtrumf. Men du er fra Silkeborg? Silkeborg, ja, og Esbjerg har jeg. Det er bare lige for at sætte det på plads, fordi nogen har sagt, nå, kommer Jacob hjem? Er det ikke hans kone, der også er fra Færøerne? Det er så, kan så afkræftes her, at det er ikke tilfældet. Det er ikke meget. Nej. Og I har så haft et rigtig godt langt liv. Det der med åbenhed, er det ikke vigtigt, Ilse, tror du? Jo, det er det da. Du er jo uddannet inden for, kan man sige, terapeut. Ja. Det der med at lukke sig ind, det er farligt. Kan det ikke være det? Ja, det er ikke særlig godt. Altså, man bliver jo nødt til at se virkeligheden i øjnene. Ja. Det er jo det, folk tit har svært ved, og man skammer sig. Men altså, det er jo sådan, livet er. Ja. Så kan man jo skamme sig hele tiden. Ja. Altså. Ja. Så det er jo ikke andet end at bare være ærlig og sige, det, sådan er det hos os. Ja. Det er op- og nedture. Ja, sådan er livet jo. Ja. Ja. Så jeg tror, den dag, man dør, så er det lige meget godt og besværligt og godt i hver sin hånd, så er balancen noget. Men Ilse, hun er jo blevet hun er fantastisk terapeut, og det er jo fordi, hun er gift med sit eget tilfælde. Så hun har haft mig at øve sig på, altså. Ja. Og der er Gud hjælp mig været nok at tage fat på. jeg tror, der var en, der skrev på nettet i dag, jeg tror, det var på Facebook i morges. Der var der en, der skrev det der med, at det er altså utroligt, kan man sige, at det mange går rundt og siger, åh, hvor er livet dog svært. Og så skriver han, i forhold til hvad? Og det er faktisk nogle givtige ord, ikke? For hvad sammenligner vi os med? Altså, det er jo det, et liv er et liv, og det kan være i positiv og negativ retning. Og jeg tror, alle sammen kommer ud for også de negative sider. Og der er det, som man må også til en terapeut eller en anden, der kan hjælpe en. Åben og ærlighed og snakke med gode venner. Fordi der finder man ud af så, Ilse, det ved du nu om, hvem er man ens reelle venner? Ligesom Jacob fandt ud af, hvem var hans reelle ven, da han var nede. Ja, man finder også ud af sig selv. Og sig selv. Jeg tror, at vi bliver prøvet på de ting, vi skal prøves på i livet. Ja. Og der var en gammel kone, jeg gang så noget med, hvor hun nemlig siger, at der er ikke nogen, der bliver prøvet på noget, de ikke kan klare. Og det synes jeg, at man skal holde sig for øje. Ja. At okay, jeg kan klare det her, selvom man tror, det klarer jeg aldrig. Mm. Men det kan man godt. Ligesom den der med, du får ikke større, Herren lægger ikke større byrder på dine skuldre, end du kan bære. Yes. Ja, nu er det jo en kristelig. Ja. Sådan er jo, det ved du godt. Ja, ja. Vi skal ikke have det kors, det er lige, hjem, nej, de lille hedning. Nej, men Finn, nu har vi selvfølgelig, Finn Nørbygård, det er jo en af dine gode venner. Og nogen ser man jo inden for showbiz, så ved jeg, jamen de kommer måske tæt sammen, har optrædende og så videre, men så pludselig så går det ned, og så, jeg mindes en gang, det kan være, at jeg tager fejl, at I også var fra hinanden, og så pludselig fandt I ud af, at I ikke kunne undvære hinanden alligevel. Er det forkert? Ja, men jeg har jo det da vi har været på 5 år på turné, så går jeg for mig selv i 1990. Var du sådan lidt, her kommer jeg typen? Nej. Ja, nej, men det var mere, at vi havde lavet de film, vi havde været, det var 5 års turné, altså det var, vi var på døgnet rundt, altså. Ja, altså, der var du eddermame med en gutter med en hilse, men altså, at du klarede de 4 unger derhjemme der. Fordi jeg var konstant på, altså hvis vi havde fri, så lavede vi film der, og folk der på at lave film, det tager al din tid, og squash-reklamer, og vi skulle også finde på nye ting, og jamen, vi var altid afsted. Men Finn og mig, vi er jo ikke venner i den forstand, ligesom at vi har gået til fodbold sammen eller i klasse sammen. Vi bliver sat sammen i 1984, og i løbet af 5 minutter, der er det som om, vi har kendt hinanden altid.
Så når vi ikke har set hinanden i et par år, det kunne lige så godt, det føles ligesom det bare var en uge siden. Ja. Vi er fuldstændig, så er vi op på vores spor igen og har vores roller hver især. Hvor ofte ses I nu? Sådan, jamen, vi ses da tit. Ja. Vi laver tit fjernsyn sammen. Sådan. Men Finn, hvor bor Finn for øvrigt? Finn han bor i Søllerød ved København, okay. Og jeg bor jo på Fyn, ja. På Vestfyn. Ja. Men jeg vil også sige, at Finn og mig, men det er nu ikke kun med Finn, jeg har det sådan, at jeg er typisk mand, på den måde, at der skal være et mål med tingene. Hvis Finn og mig, vi skal mødes bare for at drikke kaffe, vi aner ikke, hvad vi skal sige til hinanden. Nej, men vi skal lave et show, vi skal lave tv, vi skal lige hvad fanden vi skal lave. Ja. Sidst vi lige var sammen, der lavede vi til den her Danmarks indsamling der. 3-4, så er vi sprudlende, og vi er masser af idéer, men vi skal have et eller andet mål at gå hen imod, og det er faktisk mange mænd, der har det sådan, at de mødes for at se en fodboldkamp, eller for at høre en koncert, hvor kvinder er meget bedre til bare at mødes og sidde og småslude. Det har jeg generelt et problem med. Jeg synes ikke, det er nogen fordele, jeg har. Jeg synes, jeg har et problem med det, at der skal altid være et eller andet praktisk involveret. Vi skal klippe hæk, eller vi skal grave træ op, eller et eller andet lave bil. Du var nede, som vi nu har talt om, og det skal vi ikke blive ved med at rippe op i, men Finn, han var jo også i offentligheden økonomisk. Hjælper I hinanden begge veje så i sådan en situation? Gav du også ham et trøstende ord med på vejen? Ja, ja. Ja. Ja, da jeg var da en vigtig del af det der. Ja, ja. Men tit er du jo en vigtig... Altså det, du lærer den dygtige psykolog, hvis du nu skulle sige det sådan. Det er jo den, der bare sidder og hører på, når jeg har de store problemer, så er det en person, der bare sidder og hører på, men ikke siger noget. Du skal ikke sige, når der findes ikke noget mere forfærdeligt, end at være langt ude, og så en eller anden, der kommer med alle mulige gode råd. Hvorfor gør du ikke bare sådan? Hvorfor gør jeg så? Bare tage stille. Det vigtigste for mig, det er, at jeg får lidt i mit hjerte. Og sådan var det også for Finn i en lang periode med det der. At det var jo simpelthen... Altså, man kan ikke forestille sig mere nederdrægtig hævn, eller hvis man nu tror på vor herre. Altså, sikke en tur, han fik der. Gør du det? Tror på vor herre? Sådan indre missionsk, eller? Ja, men jeg, i hvert fald, jeg er jo afholdsmand. Jeg er jo ligesom i fiskerne. Ja. Jeg rører aldrig alkohol, jeg rører aldrig noget, og jeg tror på Gud, men jeg er ikke sådan flittig kirkegænger i den forstand. Jeg tror meget på alle principper. Går du i kirke en gang imellem? Ja, det gør jeg da, men det ser jo ligesom meget for at slippe for Ilse. Ilse går ikke med. Nej, men du ved godt, det man kunne foreslå folk en gang imellem, hvis du synes, at du trænger til noget tid selv, så går der i kirke, så har du et par timer, hvor du kan sidde for dig selv. Ja. Jamen altså, det kan godt være, at vi sidder og griner af det. Jeg har det på samme måde en gang imellem. Det er ikke, fordi jeg går hver søndag, men en gang imellem kan jeg godt tage hen i den lokale kirke og bare stresse af og slappe af. Ja. Det er sådan, at man får sin hjerne renset. Ja, der er ikke nogen, der henvender sig til dig og alt muligt. Vi har det også. Nu kender jeg kirketjeneren, så han kan godt tit sidde. Okay, fordi ellers så vil jeg sige, at alle dem, jeg kender, de er meldt ud af folkekirken. Nå. Og så siger jeg nogle gange til dem, bare for jeg kan godt lide at provokere, så siger jeg til dem, beder I aftenbønd med jeres børn? Ja. Så siger de, så meget, jeg provokerer sådan helt. Aftenbønd, hvorfor skulle vi bede aftenbønd med vores børn? Ja. Og så kan jeg kigge på dem og sige, de bliver søvnige af det. Ja. Det er det, der er smart. Det lærte jeg også hjemmefra, det der med aftenbønd. Nu er det praktiske. Der er mange praktiske ting, som kirken jo. Mm. Altså, det er også godt at erkende, at det ikke er dig, der er den største. Det er jo naturen. Mm. Og Gud er jo et stykke af vejen lige med naturen. Mm. Så der er nogle ting, man må finde sig i fra naturens side, såsom oversvømmelse eller stormvejr. Ja, og det, jeg har oplevet på Færøerne, der er man ikke i tvivl om, hvem der er stærkest. Det er naturen. Ja, ja. Og det kan jeg godt lide. Ja. Jeg kan godt lide, der er noget. I dag er der alt for mange mennesker, der får nervesammenbrud nærmest af, at de vil være perfekte. Før i tiden, der sagde man, at det var kun Gud, der var perfekt. Ja. Og det var kun Gud, der kunne leve evigt. Ja. Jo, i dag er der mange folk, der er i gang med, de mener helt alvorligt, de kan leve evigt, og de kan blive helt perfekte, hvor man siger, der er da godt nok ude på glat is, min gode mand. Netop, vi har alle sammen vores fejl også. Ja. Er det noget, I deler, Ilse? Det med religion? Du tror lidt også? Jamen, jeg tror ikke på kirken den form. Altså, det gør jeg ikke. Jeg tror det på noget højere end os selv. Ja, for det er svært at definere, hvad er det, man tror på. Men det er da hyggeligt at synge salmer og noget, man kender og sådan noget kirken. På den måde, det er ikke jeg sagtens selv. Jeg synes, at du opfylder noget af det, jeg har altid sagt, at de eneste ægte kristne og ægte socialister, jeg kender, de ved ikke selv, de er det. Nej. Fordi du er nemlig en ægte kristen. Du hjælper folk. Du stopper op.
Ja, ja, men der behøver man jo ikke gå i kirke. Det har ikke noget med det at gøre. Men det har været meget behageligt også at have dig med, Ilse, fordi det er rigtigt, som Jakob tror at sige, at du er den rolige, stille og afbalancerede, som i hvert fald her ved os. Jeg håber, du kan høre. Det er du det. Ja. Så, du er klog. Hvorfor du kommer fra Aarhus, Silkeborg, hvorfor skulle I nu til Fyn? Hvorfor ikke til Sønderjylland, til Aabenraa? Vi har en dejlig natur her også. Jo, det er da rigtigt nok. Jo, men det er faktisk det er tilfældigheder det her, fordi at jeg er jo fra Aarhus, og der jeg holder mig rundt om Aarhus til dels. Ikke? Og så kommer jeg jo i Folketinget, ja. Og så siger Ilse, jeg sidder ikke hjemme og venter på dig dag ud og dag ind, fordi der er langt, for det ved du fra Christiansborg til Aabenraa, og for langt fra Aarhus til København og sådan noget. Så flytter vi til Sjælland, og der flytter vi til Helsingør. Og der bor vi op i 10 år. Og i nogle meget store huse. Og imens vi bor i det her hus, der er 400-500 kvadratmeter kæmpe huse, så går vi altid og har sådan en intern vittighed med hinanden og siger, en gang skal vi bo i et rigtig stort hus. Det var sådan, og vi flytter fra Sjælland, og vi kommer til at bo i Silkeborg, i et dejligt hus, vi boede der i Silkeborg, hold op. Og lige så var der en, der kom forbi og ville give en masse penge for det, så kunne vi ikke dyres for at sælge det. Og sådan noget, og det var så, hvad det var. Og sådan noget. Og så kigger vi faktisk på hinanden, og begge to får det idé, nu skal vi prøve at få fat i det der store hus der, vi har snakket om. Og så begynder vi at lede, de ene steder, hvor der er rigtig store huse, det er omkring de danske godser. Ja. Og der finder vi så på Vedelsborg på Vestfyn, der er der en stor inspektørbolig, som vi kan leje. Jeg har heller ikke brugt til at leje. Samme fælleskøkken. Okay. Ja. Og der, hvor de har haft vaskerier. Folkekøkken og folkestue og alt det der. Ja. Så det er et kæmpe hus, vi flyttede ind i, og vi har haft det så sjovt, fordi at vi er begge to jo, og på den anden side er 60, og så plejer man at begynde at snakke om, at nu skal vi have et hus, hvor du ikke skal have trapper og dørtrin og sådan noget. Og det er det, har I fået. Og det der, nogle gange er det klogt at gøre det modsatte, af hvad alle andre gør. Ja. Så indtil nu har de 6 år, vi har boet der nu, det har været det hele værd. Jeg har simpelthen sjældent haft så fornøjeligt et liv sammen med min kone. Skønt. Skønt. Og vi har det rigtig skønt. Og privatchauffør og det hele. Ja, det er du. Jeg vil jo ikke. Ja, det har du jo. Du har Ilse. Ja, nej, det er mig, der altid kører Ilse. Nå, ja, men altså, hvis jeg, det, der holder mig op i showbiz, det er, at jeg kan godt lide at køre i bil. Det fortæller de dem ikke om i X-Factor. Nej, nej. De tror alle sammen, at det er noget med, at du kan synge og tage noget pænt tøj på. Det er det er meget vigtigt, at du kan lide at køre i bil. Fordi det er det, det handler om. Jakob, når jeg nu tænker lige for at afrunde med det politiske, så det var det der med medvind på cykelstierne, Nutella i feltrationerne, det fik du gennemført, mindes jeg. Og så var det noget med en uddannelse også, for dem, der havde været ude i alkoholmisbrug. Ja. Det mener også, du fik igen. Ja. Og altså min erindring om dig, fortæller jeg gerne andre, hvis de spørger om dig, så siger du, det kan godt være, det opfattede som lidt useriøst, da du kom ind, men du blev faktisk mere og mere seriøs, jo længere du sad der. Og jeg tror, jeg læste også et sted, at du overvejede faktisk at stille op for et politisk parti også på et tidspunkt. Og det viser jo noget om, at det politiske, det måske slet ikke er så dårligt endda, som folk nogle gange vil gøre det til. Mange de siger jo, at det er simpelthen politikertræthed i Danmark og så videre, ikke? Ja, det er ligefrem nogen, der hader politikere efterhånden. Men man kan jo se på stemmeprocenten, den er jo slet ikke så ringen, når det endelig er folketingsvalg. Så det kunne tyde på, at alligevel man vil gerne have indflydelse som vælger. Men det der med, at det fangede dig, har det aldrig lidt ærger dig over, at du så ikke stillede op igen, eller får et politisk parti, eller hvad ved jeg? Har du haft det i baghovedet sådan senere hen, i forhold til den gang, du udtalte, jeg tror, det var til en avis eller noget, du havde overvejet at stille op? Ja, der blev en... Jeg betragtede jo den tid, jeg havde derinde, som om jeg var i mesterlærer. Ja. Og så gik jeg til Kai Ikast fra Gram, ja. Risgaard Knudsen, ja. Arne Melcher og Svend Heiselberg, de lærte mig så op. Ja. De sad var til overs derinde. Så lærte de mig op, og men jeg ved med sikkerhed, at jeg vil tilbage i showbiz. Ja. Fordi showbiz... Kunne man ikke gøre det ved siden af? Nej. Nå. Showbiz, det kan ikke gå sammen. Det er Knud Hamsun jo det bedste eksempel på. Ja.
Han var helt vild med nazisterne, men han er den største forfatter, vi har haft i Europa. Ja. Men altså, i showbiz, der gældes det ikke, det du siger. Nej. Jeg kan sige, hvad fanden jeg vil op på scenen, når jeg går ned fra scenen, så er det bare det har været underholdende, det er sjovt. Men den går ikke i politik. Man skal og samtidig så er det, vi har et demokrati, og det har absolut sine mangler og sine ting, ja, der ikke fungerer. Ja. Men alternativt, det er skræmmende, ja, og det er derfor, jeg opførte mig, som jeg gjorde. Jeg tænkte, altså et diktatur, og jeg har rejst rigtig meget rundt i verden, ja, i alle mulige diktatur, og det er bare ikke sjovt, kan jeg holde. Alle de folk, man ser heroppe nu, ikke, og de flygter over stormersten for de mest forfærdelige ting. Ikke, herhjemme vi har medbestemmelse, så vidt det kan lade sig gøre. Selvfølgelig kan man ikke komme til at bestemme om alt. Men det jeg var faktisk sikker på, men jeg er så meget mediemenneske også. Jeg er så meget det her fjernsyn og alt det her, at jeg kunne aldrig finde på, imens jeg var derinde, at sige, nej, jeg stiller ikke op igen. Den åbning, vi altid lader stå åben, du må endelig ikke... For det vidste man jo ikke, hvad det endte med, nej. Nej, men det er det samme, det er også derfor, jeg egnede mig godt i politik. Ja, ja. Fordi i politik, der må du aldrig sige aldrig. Nej. Du altid, du siger, jeg kunne heller aldrig finde på at sige til dig, at jeg er enig med dig. Jeg er tilbøjelig til at være enig med dig. Det kunne lige så godt betyde, at jeg er uenig. Ja. Det er jo det, man lærer, fordi at det er jo hele tiden den kamp om magten, og hvem bestemmer. Man ved jo aldrig, ligesom at når du spiller Yahtzee, du ved jo aldrig, hvad terningen de falder ud med, så du må skulle holde alle åbninger frie, og som Rigsgaard Knudsen, han sagde til mig, jeg kan blive noget så... Jeg har et temperament uden lige, så jeg kan blive noget så rasende. Så kunne han godt sige, at han er så mørk, som om han havde en blommesten i munden. Så kunne han sige, kunne du formulere dig anderledes, Jakob? Du kunne jeg træffe og skal bruge dem i næste uge. Jeg kan erindre, den gang vi havde den udmærkede skuespiller Dirch Passer. Ja. Han var faktisk også blevet opfordret til at opstille. Jeg tror, for det var for Glistrups parti dengang. Ja. Og det var, fordi han gik ud og sagde, at han var enig med Glistrup i mange af de ting, han stod for. Men derfra, og jeg kan huske den reaktion, der kom i BT og Ekstrabladet, det var jo simpelthen, nu havde de sådan set op til Dirch Passer, og nu pludselig kom han med den der, nu var de færdige med ham. Og det er det, jeg mener med det der, man skal nok passe på, når man er inden for det showbiz, det er, at man kan få mange imod sig også. På den anden side set må man også være ærlig en gang imellem og sige, hvor er ens hjerte henne, ikke? Altså, når alt kommer til alt. Jo, men du må jo regne med dig, man skal også lige huske en ting. At jeg kommer fra en del, hvis man kan kalde det kunst og brand, hvor vi selv betaler alt. Ja. Jeg tjener selv mine ting, så jeg er ikke afhængig af nogen. Nej, det er en fordel. Du skal passe på dem, der får penge, fordi de slår noget mere fra sig, fordi de har mere at miste. Jeg har jo ikke noget at miste. Nej. Jeg kan da være ligeglad med, hvad de mener om mig. Så når Liberal Alliance, de køber 5 malerier af Johnny Madsen, og hænger dem op på gangen, så kommer ham fra kunstudvalget derinde, og så spørger ham intervieweren, at så siger Johnny Madsen, det er jo ikke kunst. Nej. Det er jo ikke kunst. Så siger han, hvorfor er det ikke kunst? Nej, han har jo ikke fået støtte. Nej. Det siger han, og der kunne man da høre, at han skulle op. Der var han deroppe i præsidiet og skulle stå skoleret. Hvad var det, du lige sagde der, Marker? Men det er sandheden omkring det. Altså, og samtidig, ligesom med den der tiltaleform med, at du skal sige, det er meget for knoppen, så går jeg da også ind for Det Kongelige Teater. Ja. Fordi ellers så bliver der ikke spillet Holberg, så bliver der alle de fine ting jo ikke spillet. Så derfor så skal vi da støtte noget, der ikke kan betale sig. Altså det der med kan-udgifter og skal-udgifter. Hvis vi kun havde skal-udgifter, så blev det en kedelig verden. Ja. Det er faktisk det, du siger, ikke? Jo, men der skal der være nogen, der skal der være ballet, der skal der være opera, der skal der være alt muligt. Jeg skal da nok klare den. Hvad fanden skal jeg stille mig op i den række for os? De penge, der skulle være gået til mig, kunne jeg sige, de skal da gå til Det Kongelige og til Danmarks Radio. Jakob, kan du huske, du på et tidspunkt, du hørte alle andre partier, de stillede forslag til motiveret dagsorden dengang. Og så kom du også og stillede et forslag til motiveret dagsorden. Så glemmer jeg aldrig, jeg tror, det var Kirsten Jakobsen, der tog dig med ind i læsesalen og snakkede med dig lidt. Og så pludselig så trak du tilbage igen. Ja. Kan du huske den episode der? Ja, for jeg fik ikke det hele med. Jeg kan bare huske, at du ville i hvert fald også stille et motiveret dagsorden. Ja, og Kirsten Jakobsen havde stillet en, og Pia Kjærsgaard havde stillet en. Og Kirsten, hende sagde ved siden af, hun var min, også langt hen ad vejen, min redning derinde. Ja. En fantastisk dame. Ja. Men Kirsten, hun havde, og de var begge, dem smed de bare i papirkurven. Ja. Og så står jeg ved siden af Kaj Die Bak, for de konservative, og så tager jeg en op og siger, hvad er det? Siger han, det er en motiveret dagsorden. Ved du, Kaj, sådan en skal jeg også fremlægge. Ja. Siger jeg så, sådan en vil jeg prøve at fremlægge. Og siger, hvad skal jeg skrive? Så siger han, du skal skrive,
Folketinget pålægger regeringen at arbejde for, at den enkelte dansker får det bedre. Yes. Og det kan man jo ikke tage imod. Og det skrev jeg så op, og så holdt jeg tale, og jeg tror, og det var sidste dag før sommerferien, ja. Og så læser jeg det op, og så tænkte jeg, nu vil alle sammen grine, så er der ikke en, der griner. Du spurgte, om jeg havde væltet en lokumspænd ind i salen. Så viste det sig, at de jo alle sammen sad derinde for, at den enkelte danser skulle få det bedre. Netop, ja. Jeg kunne lige så godt have sagt 2 og 2 og 4, ja. Og så vil Marianne Hjelve sige, det er 7 minus 3 også, ja. og ved Pop og du vil sige, det er 3 plus 1 også, ikke? Så det der, Kirsten, jeg vil fortælle mig, det er, at de er jo alle sammen tvunget til at stemme imod. Hele Folketinget selv ville være tvunget til at stemme imod, fordi de var jo alle sammen der for, at vi skulle få det bedre. Så den eneste, der ville stemme for, det var mig, og så med 4 måneder sommerferie, så skulle de gå med Ekstrabladet og TV2 i røven i 4 måneder og svare på, hvorfor må den enkelte dansker ikke få det bedre? Og så siger Kirsten, det var godt nok ikke meningen, jeg troede bare, jeg ville lave noget sjov. Jamen det her, det er meget alvorligt, siger hun så til mig. Og så siger jeg kan trække det tilbage? Ja, det kunne jeg sagt. Så gik jeg op til ham, der første sekretær derinde, og da jeg sagde, om jeg kunne trække den tilbage, normalt så kom jeg først på efter de nordatlantiske mandater. Ja. Jeg var den allersidste. Ja. Lige den dag kom jeg på, lige efter statsministeren. Ja. Ja. Så, og samtidig signalerede jeg, at jeg er format. Ja. Det er jo noget af det, man sætter størst pris på i al form for samarbejde. Ja. Det er folk, der har format. Ja. Så der, jeg røg lige, uden jeg anede af det, 5 trin op af altså, jeg kan huske vores gruppeformand. Han kom ned og sad sammen med mig. Så siger han, Jan, det der kan vi ikke stemme imod. Nej. Jakobs forslag. Nej. Så det bliver vi nødt til at stemme for. Ja. Og så kan det nok være, Kirsten, hun var rasende. Det synes hun ikke, vi skulle stemme for. Så hun fik fat i dig, tror jeg, og så skete det. Ja, men fordi jeg snakkede altid med hende. Ja. Så siger Kirsten, hvad er der galt? Jeg forstår ingenting. Og så satte hun mig ind, og jeg holdt utrolig meget af Kirsten Jacobsen. Hun var virkelig... Desværre væk. På, ja, det var hun, men en fantastisk person. Altså, og hun var virkelig... Hun var rigtig god. Ja. Det vi har været meget, meget... rundt sådan om specielt det politiske, og det er jo fordi vi var gamle kollegaer der i tinget, og jeg vil i hvert fald, jeg kan blive ved med at huske dig kun for noget positivt. Jeg må nok sige, at jeg var også lidt betænkelig i det, da du kom ind, men jeg fik en helt anden tanke om dig, positiv tanke, efter jeg lærte dig at kende dig inden. Jeg har absolut også fået en positiv indstilling til din kære kone, Ilse, og vi er glade for, at du også var med her i dag, Ilse. Og vi ønsker jer alt godt fremover i et forhåbentlig godt og langt liv. Tak fordi I kom. Tak. Tak lige med.